Vi skal i dag snakke om den embryonale udvikling af hjernen hos fosteret. Og til at starte med, for lige at orientere os i embryonet, tegner jeg her neuralrøret, hvor vi her har den kranielle ende og den kaudale ende, som henholdsvis lukker sig efter dag 24 og 26 i fosterets udvikling. Og vi ser efterfølgende på den kranielle ende, da det er den, der har interesse for os og hjernens udvikling, som begynder i omkring 4. uge. Hvis man ser på den helt strukturelt, vil man se, at den har 3 udbulninger i hver side. Og de kan med simple danske ord betegnes forhjerne og mellemhjerne og naturligvis baghjerne. Og vi aftegner lige disse 3 afsnit med en streg imellem til senere brug. Og længere nedad har vi bare det, vi senere kommer til at kende for medulla spinalis. Forhjernen får yderligere en kraftig udpostning plus 2 ekstra udpostninger for at gøre det ekstra nemt. Vi tegner lige baghjernes udpostninger, mellemhjernes udpostninger. Så her kommer der en udpostning og en større udpostning. Sådan ledes. Den store udpostning i toppen af forhjernen vil senere blive dannet cerebrum, også det vi kalder for storhjernen eller hjernehemisfærene. De 2 små udpostninger, og det er stadigvæk, som vi ser her på opdelingen, i forhjernen bliver til diencephalon, der skal tages forbehold for stavefejl. I mellemhjernen har vi stadig det, vi nu kalder for mesencephalon, i stedet for mellemhjernen. Og i stedet for baghjerne har vi rumbencephalon. Når vi ser den endelige udvikling af menneskehjertet, hjernen, hvis vi ser den lateralt fra, har vi her pandelappen, går i den dorsale del, sådan ledes. Den her del kalder vi for cerebrum, som altid. Og det vi før havde udpostninger, som vi kendte diencephalon, har jeg tænkt mig at optegne med lyserød, give en nogenlunde angivelse. Og man skal huske diencephalon, fordi at det ligger bilateralt i mellem de 2 hjernehemisfærer, og i diencephalon indgår strukturerne såsom thalamus, hypothalamus, epithalamus, pretectum og glandula pinealis, også kendt som epifysen eller kolikirtlen. I forbindelse med den eller nedenunder den har vi det, vi kendt for mesencephalon, som vi lige vil optegne med sort i stedet for, liggende nogenlunde her, som vi her kalder for mesencephalon. Nedenunder denne, lad os få plads, det er på plads, nedenunder denne ligger pons, som er udenlandsk forbrug. Og ud af pons vokser, differentierer lillehjernen sig, også kendt som cerebellum. Den har vi liggende der. Og under pons har vi medulla oblongata beliggende. Så for at få navnene på plads, indtil denne selvfølgelig også fortsætter over i medulla spinalis. Hvis man skal stille det lidt op i kategori eller i flot schema, så kan vi sige, at i fosteret har vi en forhjerne, vi har en mellemhjerne og vi har en baghjerne. Færdigudviklet bliver forhjernen til cerebrum og diencephalon, som vi kan se over til højre, mens mellemhjernen bliver til mesencephalon,
som består af pedunculus zebri og tectum, mens baghjernen differentierer sig til pons cerebellum og medulla oblongata. Og til sidst skal det måske nævnes, at mellemhjernen og baghjernen tilsammen danner det, vi kalder for hjernestammen.